et stort hus, den der. Jeg tænkte lige at gøre noget røver dem. Jeg håber, jeg bliver rig af det her. Så vil jeg lige tage en time. Hvad var det? Jeg tror, jeg hørte en nemmestiv. Er der ikke et eller andet, jeg kan beskytte mig med? Jeg fandt min shotgun. Jeg kan være klar til at stå, når han kommer ind. Nu skal jeg røve. Shit, jeg skal ikke have prøvet. Han kommer efter mig. Slap af. Det var ikke meningen, slap af. Du var lige ved at ramme mig. Pas lige på, mand. Pas lige på. Jeg tror, han kommer efter mig. Jeg tror, det er den vej. Okay, han kommer. Se ham. Jeg må løbe igen. Jeg er nødt til at komme væk. Han kommer. Jeg gemmer mig. Jeg tror, han kommer. Det var meningen, jeg skulle være indbrudstyven. Og ikke ham. Nå, så var du jo. Nu bliver det her afsluttet. Let's go. Jeg har taget en lille omvej, så nu venter jeg bare på, om han kommer, så jeg kan skyde ham i hovedet. Nu gemmer jeg mig bare for ham. Endelig blev det afgjort, så kan jeg komme ind og få min times søvn.